Jakob, ja. Du fyrer den bare af. Du skal ikke holde dig tilbage, du instruerer os bare. Man kan se min ledning. Ja. Jeg har sagt det 15 gange nu. Ja. Og der er ikke kommet nogen ind og ordnet det. Man kan også se min, jeg tror ikke det betyder så meget, eller hvad? Er det det? Det kører vi med. Virker det uprofessionelt? Glem det, jeg kan da ikke glemme det. Det er en kæmpe stor sort kraftledning, der kører hele vejen op om mit bryst. Det bliver næsten som om det bryst. Nej, det kan jeg fandme love dig for, at det ikke gør. Det her, det er elfenben. Det her, det er en eller anden tavlig ledning fra en internetbutik. Men det er også, at man kan se, at det vi laver, det er professionelt, ikke? Så gør jeg det selv. Så gør jeg det selv. Nej, fint. Jeg gør det bare selv. Lad os lige det er åbenbart det, der er budget til. Kirsten. Jeg gør det selv. Er du tilfreds? Ja, så kører vi. Så kan vi køre. Jakob? Jeg vil gerne, at du præsenterer Radios app. Og gør det sådan lidt ungt. Du er... Men ikke for ungt. Altså ungt? Voksent. Ja. Jo. Til de yngre voksne. Jo. Ja. Målgruppen er fleste lytter mellem 25 og 34. Okay. Ja, det er jo ikke børn, vel? Nej, nej. Skal der ikke være så ungt? Nej, men det er nonchalant. Mere nonchalant, ikke? Ja. Altså, jo. Og hvad skal jeg så sige? Bare pointen, ja. Bare pointen, så kan jeg selv formulere det. Du skal nok komme ind lige med dig. Ja. Jeg starter lige ud, ikke? Så, ja. Hey, what's up? Rasmus Bruun her. Jeg er nyhedschef på Radio. Det vil jeg ikke være med i. Hvis jeg skal være med i det skød, så skal der ikke blive sagt what's up. Det kan jeg godt sige dig. Det er simpelthen for useriøst. Et er, at det koster 49 kroner om måneden at høre mig. I sig selv en fornærmelse. Men du skal fandme ikke sige what's up, når du prøver at sælge mig. Det kan jeg godt sige dig. Fint nok. Det har vi lavet en aftale. Må jeg lige? Kirsten. Du tier lige stille et øjeblik. Jeg ved godt. Jeg har lavet en aftale med dig. Ja. Mange år siden. Yes. Og når du skal ud og promovere mig, ja, så er der ikke noget af det der. Nej, nej. Nå. Kirsten kunne måske fortælle sig om den korte vinkel. Det kan jeg sige. Og jeg skal lige præsentere os jo. Ja. Og til de unge. Til de unge, yngre voksne. Hey! Nej, det går altså ikke. Goddag, sådan siger man, taler man til folk. Goddag! Eller velkommen til. Okay, så lad mig det mindste lige vende mig om på en lidt frisk måde. Goddag. Jeg hedder Rasmus Bruun, og jeg er nyhedschef her på Radio. Det forholder sig sådan, at vi lige for tiden har en app. Ja, vi er jo ikke lige for tiden, vi har den jo hele tiden, ikke? Men vi har en app, som du kan gå ind og downloade, der hvor du downloader alle dine apps. Skal du ikke tage det om? Tag det lige om. Det er lige meget, ikke? Altså, det må da gerne virke lidt menneskeligt. Hold kæft. Hvad? Du har ikke forberedt dig. Det har du i øvrigt heller ikke. Der er ikke nogen, der ved, hvad der skal siges. Jo, jeg har da forberedt. Det bliver givet ud i stikordsform. Kirsten, prøv lige at stoppe. Jeg har forberedt mig på den måde, at jeg er åben for alle de indtryk, der kommer heroverfra. Nu sidder jeg åben her, for at vide, at jeg skal levere noget ungt. Man så behøver du, ikke at være så åbensindet, at hjernen falder ud, vel? Kør den op. Jeg tager den herfra. Må jeg have lov at tage den herfra? Tak skal du have. Jeg tror, jeg har forstået, hvad der er, det drejer sig. God eftermiddag, god aften, eller god morgen, alt efter hvornår du ser denne video. Mit navn er Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm, og jeg er netop blevet seniorkorrespondent på den nyopstartede danske radiostation Radio. Der laver jeg et program, som hedder Den Korte Radioavis, hvor du kan blive opdateret om, hvad der er op og ned i dansk politik og nyhedsstrøm. Og det kan du tilgå ved at betale 49 kroner om måneden i abonnement, et uhørt lavt, nærmest fornærmende billigt beløb, for at lytte til din gudinde, heldinde og nyhedsværdinde, Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Den var god. Det var fordi... Ved I, hvad det er, jeg gør? Du taler til kameraet. Jeg taler simpelthen et korrekt dansk i et jævnt tempo uden fejl. Det er simpelthen bare det. Ah, du elsker også med kameraet, ikke? Det er en sidehistorie, er det. Oh, det. Men jeg ved, hvad jeg vil sige. Oh, jo. Ja. Nå, var der vin? Nå. Er vi færdige? Ja, det er fint. Ja, vi er sgu færdige. Nu er vi Jeg tror ikke, du fik præsenteret mig i den der. Nej, du er heller ikke rigtig med. Det er da nyhedschef på radio, Kirsten. Og så bare sig det nu. Bare sig Rasmus. Ja. Hej, jeg hedder Rasmus Bruun, og jeg er nyhedschef her på radio. Og jeg er sådan set Kirsten Birgits chef. Og du kommer til at høre meget mere til... Hvem fanden stiller pebernødder frem? Det er fint. I juli måned. Du kan i hvert fald tage det første med. Ja.